Velkommen til Rezet Sneaker Shopping. Vi står inde i Jorcks Passage i Rezet, København. Og i dag har vi fået besøg af prisvindende instruktør Jonas Risvig. Vi skal snakke lidt om dine projekter i den nærmeste fremtid. Vi skal snakke lidt om, hvordan mode og stil spiller en stor rolle i dine projekter. Så skal vi snakke lidt om din personlige stil. Og sidst men ikke mindst, skal du også finde nogle sneakers? Ja, det er rigtigt. Skal vi gøre det? Jo, jeg får det klar. Jonas, det er fandme hyggeligt, mand. Det er fucking hyggeligt. Det er længe siden, jo. Det er det. Faktisk, når jeg tænker på dig, jeg ved ikke, hvorfor det er en stor kompliment, men jeg tænker også lidt på sådan hele den der generation, der var dengang med Virgil, og sådan kom en ny, frisk pust. Ja. Og en af hans quotes er, "The youth always wins." Ja, præcis, mand. Og jeg tænker altid på ungdommen, når jeg tænker på dig. Jeg er glad for. Ja. Også Virgil, kæmpe inspiration. Ja. Jeg havde fornøjelsen af at møde ham meget, meget kort tid engang til et show, et off-white show i Paris, kan jeg huske, hvor han spottede mig, fordi vi var mange, der tog billeder og alt muligt. Ja. Og så spottede han, at jeg havde sådan et gammelt Canon, en gammel skatekamera, sådan en glødekamera, som jeg havde med. Jeg bare stod og tog lidt billeder i omme bagved, du ved, havde ikke nogen plads, jeg havde ikke nogen seating eller noget. Og jeg kiggede på det der kamera og sagde sådan, at det skulle man beholde det der. Det bliver mange penge hver en dag. Det kan jeg huske, at jeg gik hjem på det lille kamera og tænkte sådan, okay, Virgil, han har ligesom approved det. Mens jeg er fotojournalist, de bare sad alle vejene, og det stemmer bare meget godt overens, det betyder med, at han havde så haft øje på det, ikke? Jo. Haft øjnene det rette sted. Ja, man så alle de der ting. Ja, det er sygt. Jonas, du nævner selv, hvad hedder det, mode og stil, og jeg kender dig jo trods alt, og jeg ved, du selv går op i det. Men hvordan derfra, hvordan får man ligesom implementeret det, og hvor stor og vigtig en del er det at lave film og tv? Jeg er begyndt at undersøge det faktisk, og har fundet ud af, at 89% af dem, der ser min serie, de mener, det er vigtigt. Ja. Hvordan de går klædt i gode karakterer, så de på en eller anden måde skal følge igennem en serie eller en film. Ja. Så stil spiller en kæmpe rolle, og det der var problemet i min branche, det er jo i lang tid, har man jo bare ansat kostymere. Så kom ind, du ved, og så er de været nede i H&M og shoppe en masse basic varer, så propper de det på de unge i nogle farver, der passer ind i et eller andet tema. Men sandheden er jo bare i dag, når man kigger på de unge, der er jo ikke noget farvetema. Det der med, at man siger sådan, hvad hitter lige nu i modebranchen, er ikke det samme, som der hitter i gymnasierne, fordi alt er nærmest genbrug, ikke? Og du ved, alt er i øst og vest, og jo vildere farver, der kan være, jo federe nærmest for dem nogle gange, ikke? Så jeg har ligesom valgt som ret aktivt at fyre hele den der afdeling, man normalt har, som er kostymerende, altså sige, at de unge i stedet for selvhed skal stå for alles outfits. Og det giver bare en autenticitet, og det giver også en ægthed, og det gør også sådan, hvad skal man sige, når vi caster, at vi også kigger lidt på sådan, okay, har vi med nogle unge at gøre her, som er bevidste omkring deres stil, fordi det betyder så meget. Altså, det er faktisk at lave en musical for mig, hvor de ikke kunne synge. Altså, det er vigtigt, at de kan det. Det er fedt, de må godt ikke kunne synge sådan, som de vildeste sangere, man kan finde, men de skal have rytmen, de skal have musikken i kroppen, og det samme mine spillere, du ved, de skal vide, hvad de tager på. Til gengæld er det okay, at de bare tager joggingbukser og en hvid slasket t-shirt, hvis det er deres stil. Men det der med at prøve at gå og ligne nogle andre, eller være noget andet, dem prøver jeg sådan at sortere lidt fra, fordi der er brug for nogle karakterer, der er nemme sådan at afkode, især i den alder, fordi at tøj siger så sindssygt meget, altså man er ung for, hvem man er, hvor man kommer fra også. Sneakers? Ja. Hvad er du på i dag, en Asics? Jeg blev bedt om at tage nogle på, der betød meget for mig. Asics er min all-time fejl. Fedt. Altså i hvert fald den her sko, ikke? Fordi, og den på en eller anden måde også er god i terræn. Og mit problem er, altså, jeg ved ikke, det kan man godt se i min stil også. Jeg er hele tiden mig selv. Jeg er konstant ud af hylden. Ja. Derfor så har jeg prøvet i lang tid ud også at købe dyrt outdoor-tøj, men hele lortet bliver smadret altså. Ikke? Så jeg er bare Nordface-drengen til sidste. Ja. Og så er altid bare nogle champion-bukser, og så et par sko, som også godt sådan noget. Nemt kan blive vasket. Klar. Det er noget typisk problem, ikke? Så kommer man hjem, og så man både gerne have fresh sneakers på, også fordi den står også på et sæt. Ja. Der kommer også mange mennesker, man skal møde, og så man ved ikke, står det sådan nogle udtrådte, gamle, smadret sko. Men det der med at finde balancen, er sindssygt svært for mig. Men derfor så mit klædeskab derhjemme, det er bare sort og mørkegrønt outdoor-tøj, der klarer sig til alt vejr. Så sommeren er et problem for mig, og så hele vinteren og efteråret, der shiner jeg. Jeg har flest trøje, alle farver. Det er også den sjoveste sæson. Helt sygt. Jeg har så mange jakker, og jeg har så mange regnjakker. Så jeg prøver altså at finde fodtøj, der matcher det lidt. Samtidig med, det bliver nødt til også at være, at du skal comfy, så skal man kunne stå i det. Hele dagen langt ude på sættet, og så skal det faktisk også være ret godt udendørs. Okay. Det vil sige, når du skal ud og shoppe sneakers, så går du efter komfort først måske, og så design sekundært. Helt sikkert. Og så går jeg efter nogle sikre venner, ikke? Men det er klart, at nogle gange så går jeg også sådan og savner lidt det der med at købe sneaker, man kun skal have på til fest. Det er sjovt, fordi man når også, når man bor i Danmark, især når du snakker efterår venner, så bliver det bare hurtigt sådan en praktisk ting. 100. Fordi det kan godt være, at den der hvide flis-trøje er super fed,
Præcis. Men den er måske ikke så fed, når det regner. Og sådan, det er det. Især hvis du arbejder ude og står på set. Fuldstændig. Ja. Det er derfor, jeg tror på det sidste, sådan, der er jeg blevet meget mere sådan, altså når jeg tænker outdoor i hvert fald, så er jeg sygt inspireret, du ved, sådan, at Damon Albarn og Jim Gallagher og hele den der UK rock-stilen. Der var UK hip-hop-stilen, og den har jeg svært ved at rock, men jeg har altså sådan UK rock-stilen, du ved, lidt med de lange parker. Fedt. Og sådan det der, du ved, en frakke, så du altid kan være udenfor. Liam and the Goat. Jamen, 100%. 100%. Ja. Det er sådan, det er to retninger, ikke? Jo. Eller sådan midt imellem det. Det er fedt. Hey, det så opstår der et eller andet. Ja, super godt. Hvor kigger du så til sådan, hvis du, altså udover selvfølgelig, hvis du er ude at shoppe fysisk, og sådan, hvis du skal finde noget inspiration, er det så også via nogle kollegaers film, eller sådan, hvor støder du på stil generelt? Altså jeg vil sige sådan, det kan lyde en lille smule arrogant, men det er virkelig få mennesker, jeg møder, hvor jeg tænker sådan, du har noget, hvor jeg vildt godt kunne tænke mig selv at købe. Og jeg har heller ikke særlig mange venner eller veninder, der klæder sig. Ligesom mig, og det er ikke fordi det er unikt, jeg klæder mig i tværtimod. Nej. Det er bare fordi, der er få folk, der ligesom mig synes, det er så fedt med regntøj. Ja. Og flistrøje og sådan noget. Men det er også et problem, når jeg slapper af om søndagen. Jeg har ikke, du ved, jeg har ikke et outfit, der sådan er hyggeligt at slappe af, men det er altså sådan noget, hvor man kan gå ud. Så på den måde, så bliver jeg bare, det lyder helt latterligt det her. Det har været fedt at sige noget sejt nu. Men jeg bliver sygt inspireret, at jeg bare kigger på outdoor-reklamer. Ja. Og North Face og Fjellhavn, når man kører forbi, der sidder i sin bil og ser det her outdoor-reklamer. Sådan nogle grejebutikker med fiskeudstyr og sådan noget. Men sneakers, er, sådan, er det din go-to, eller er det lige så meget sådan støvler og sko generelt? Jeg ejer ikke en støvle. Nej. Jeg ejer ikke, du ved, en fin sko, jeg kan på til et bryllup. Altså, jeg har kun sneakers. Ja. Og så har jeg til også nogle militære støvler, jeg bruger, hvis det skal sådan være, at, hvis jeg kan ekstra meget til terræn. Ja. Men de er også bare blevet købt på sådan en militær hjemmeside og sådan noget. Så, så jeg vil sige, sneakers altid, og jeg har lige smidt ud en masse derhjemme. Jeg havde virkelig en stor samling før, men nu er jeg sådan nede på et minimum. Okay, er det for meget? Jamen det er 33 par, tror jeg. Oh my god. 29-33 par. Fedt. Jeg havde, jeg har slet ikke så mange penge, men jeg havde et samarbejde med Reebok. Ja. Jeg ved, hvordan det er nogle gange, og så får man selv sneakers, og så bliver man god med det. Og det fyldte bare op. Det er klart. Det var der bare, da jeg fandt en ny lejlighed, der var bare alt for mange. Ja. Og så nu er jeg blevet enig med mig selv, at nu skal jeg købe dem, jeg gerne vil have. Fedt. Og så holde dem med. Boom. Ja, og give dem døde, så over til mændenes hjem, dem man ikke bruger. Det er meget bedre, når andre der går hjem, synes jeg, end at de står hjemme med mig og 100%. Og bliver penge værd. 100%. Speaking of that, vi skal finde nogle nye sneakers. Ja, vi skal. Skal vi ikke gå en lille tur? Jo. Se, hvad du kan lide. Jo. Alright. Adidas. Vi er jo i Adidas hjørnet. Ja. Jeg ville virkelig gerne være mere på Nike. Men jeg vender tilbage. Igen og igen til Adidas. Jeg ved ikke, hvad det er. Ja. Der er noget med hiphop i Adidas. Du ved, som jeg har lyttet meget til Run DMC og sådan noget. Så jeg tror aldrig, kan få det ud af hovedet. Ja. Ja. Det har jeg. Og så vil jeg sige, det der bare er ved Adidas, synes jeg, det er, at jeg kan ret godt lide, at man ikke altid kan se lige med det samme, hvad det er for et brand. Mm. Og jeg synes, de er sindssygt gode på nogle af deres nye sko til, hvis du spotter den her på gaden bagfra, ved, så er jeg tit ligesom, hvad fanden han går i, du kan sikkert se det på Det kan jeg ikke. Det kan jeg typisk på en Nike-sko. Det samme med den her. Og det synes jeg bare meget fedt, at man sådan lader brandidentiteten ryge lidt i baggrunden og faktisk lader den enkelte sko sådan få masser af shine. Ja. Ja. Det der med, apropos, hvis der er nogle fotografer derude, undervurderede sko, alle i filmbranchen går i Salomon sko lige nu. Ja. Jeg føler helt København går i Salomon sko nu. Jeg er ikke arvet i Salomon sko. Jeg fucker ikke helt med det, men de her undervurderede sko, hvis man skal ud og trave og lave arbejde i marken og sådan noget. Så hvis du dukker op i den her på et filmsæt, så er vi i hvert fald to, der har dem her og kører det. Så er du Jonas Risvig approved. Ja, det er du. Jeg synes, den her er helt vanvittig sko. Super fed. Jeg læste lidt om ved et tilfælde i en avis, der slet ikke handlede omkring sneakers, men som handlede omkring sådan en fremtid og bæredygtighed. Og jeg ved, at du ved mere, end jeg gør omkring det. Lad mig høre, det kan være, du har noget. Ja. Jeg føler, det er lidt et blik ind i fremtiden i forhold til sko. Ja. Fordi den her, den er vildt bæredygtig. Ja. Lavet af sindssygt mange materialer, som er genanvendt, og en af de sko, som alle har lavet, som er et allermest nedbrydeligt på en fede måde. Så den er nem at komposte, siger de. Ja. Nem at lave om. Og alt det her plastik er lavet af genbrug. Ja. Hvis bare er super stilet, når man selvstilet. Kan. Selvstilet. Så hvis de kan med den, hvorfor kan man ikke med alle sko? Det er sådan noget, jeg kommer til at tænke på, når jeg ser sådan en. Ja. Og så er den jo, som vi snakker om tidligere, totalt Y2K-nuller. Fuldstændig. Altså, det,
fuldstændig. Virkelig en... Jeg får helt klart nogle flashbacks til, da jeg var yngre. Der var de her også i gadebilledet. Ja, og jeg synes den her, apropos alt det, der foregår lige nu også med Kanye, der er sur, du ved, på adidas og sådan noget, der synes jeg bare, den her er sjov, fordi den der eyeshadow farve, ved jeg bare, at han næsten var ophavsmanden på, inden adidas, den begyndte at lave sine egne kollektioner, og han kaldte nemlig eyeshadow, og jeg søgte så mange gange på det, fordi jeg mange gange har brugt som reference og sagt, kan vi ikke ramme den der Kanye-gule, jeg føler, det er den Kanye-gule farve, som adidas bare sådan her, du ved. Genbrugt, virkelig brugt, ikke? Og de siger jo selv, at de også godt kunne klare sig uden ham, men jeg ved ikke. Ja, det bliver spændende. Du sagde jo selv, at Asics var favoritten. Ja, det er det også. Og her har vi jo et godt lille udvalg, vil jeg sige. Vi talte jo om Japan lige før. Ja. Og hvis man ikke har været der, hvis man ikke har været i Tokyo, man går op i sneakers og i mode og sådan noget, så får man et chok. Altså, det er for vildt. Det er det vildeste. Ja. Det skal bare på ønskelisten med det samme. Helt vildt. Den her er jo lavet af en japansk designer, som ligesom sådan fik til opgave at prøve at reinvente, sådan, hvordan skulle designet være. Ja. Og så læste jeg nogle ret fede artikler om, at i forhold til alle andre designede sko dengang, så kiggede han på blæksprutter, hornbiller, og tegnede, du ved, alt det her på baggrund af de der biller og insekter. Og det er også derfor, at den er sådan lidt, du ved, den har nogle sjove forme, som ikke giver sådan en vildt god mening, men som, når man begynder at tænke på nogle insekter og nogle blæksprutter og sådan noget, så giver det lidt mening. Det er fedt. Jeg føler i hvert fald, historien er fed, og jeg synes, det minder mig lidt om min egen måde, sådan en inspiration. En voldfed historie. Det kender du også, men man spotter et eller andet, man kan ikke forklare, hvorfor inspiration kom derfra, så er det det, der bliver til. Ja, klart. Et eller andet projekt. Og det sjove er, her er vi jo faktisk også tilbage i nulleren, men lidt senere, 2008, kom den ud første gang, og var en total populær løbesko. Ja. Men dengang kunne man jo ikke drømme om at gå i den på gaden. Altså det var virkelig sådan en, det er en rigtig løbesko, du ved, især med det der sølv og tækket, ikke? Jo, hvor nu der er det sådan helt omvendt. Ja. Nu er det bare lifestyle og fashion, og det er sjovt, hvordan tingene ændrer sig. Altså. Jeg synes, det er så stilet, at Japan også, når man er der, så forbinder man det ret meget, det gør jeg, med noget ret minimalistisk og meget sådan skåret ind til benet. Jeg føler, at det her mønster her er bare alt andet minimalistisk og alt andet skåret ind til benet. Det har man bare sagt, helt sikkert, vi laver bare en mere. Vi fyrer det bare af, indtil vi ikke har flere idéer i hovedet. Ikke? Så det er sådan, at hjernen er eksploderet ned i en sko. Super, super fed. Den kunne det godt være. Ja, klart. Nice. Men den her, det er virkelig ikke en udesko. Nej. Jeg vil aldrig tage den på et sæt. Og jeg har ikke ejet en, tror jeg, i 15 år måske. Dengang, der gik jeg i 7. klasse, jeg kan huske min blå mand, der købte den her. Ja. Jeg tror endda, det var high top dengang. Ja, jamen præcis. De minder mig bare sådan noget om at blive ung. Første fresh par sneakers, jeg havde. Yes. Men jeg, alle har vel deres første sneaker, ikke? Og jeg har bare aldrig, du ved, haft andet end udtrådte Converse-sko. Det kan jeg fik dem her på, eller sådan. Men nu er jeg lige blevet et år ældre. Vildt fed. Og jeg er et eller andet, ikke? Jo. Og jeg kan huske, jeg scorede også med min blå mand, da jeg fik et kys. Yes. Og jeg var hjemme i bilen, så min far på alle forsæder, der var bare sådan, det virkede. Og it's de var, the shoe! All right. De var all right. Og i dag ville jeg gerne have helt ud, udtrådte og smadret, ikke? Hvis jeg skulle ikke, men dengang skulle de bare være kridt ud. Det er sjovt, fordi nu snakker vi Adidas og Run DMC før, og det er sådan nærmest sideløbende. Altså, den her kom oprindeligt ud i 84, ja, klart. Og var netop en high-top og var en basketballsko, som så også røg over på gaden og blev sådan lidt et fashion statement, ikke? Sideløbende med, at superstars fyldte alt. Men den har sådan fuldstændig de samme referencer, og det er, det er sjovt, at den er tilbage nu her så mange år efter. Altså. Og det er bare en komfortabel sko. Altså. Vildt. Det har det bare godt. Ja. Den kunne det også godt være. Super fed sko. Klart, men det er også meget fedt, fordi så har vi... Herover der er vi over i noget, sådan noget hurtigt, noget tækket, noget japansk netop design. Og her der er vi helt tilbage i noget faktisk meget, meget old school 80'er basketreferencer, ikke? 100%. Med den sådan helt udødelige toe cap, altså, som også er på Air Force One og på alle sko med lufthullerne, ikke? Altså. Og jeg tænker også, at den vokse seer ville tænke sådan, at han stod lige og sagde, at han skulle have et eller andet, han kunne være ude på et sæt med at gå outdoor med. Men jeg sagde også, at jeg skulle have noget, hvor man ikke skulle være outdoor. Ja. Noget, man også kunne have på til en fest eller til et fine arrangement. Så det er det, vi går til i dag, tror jeg. Fedt. Jeg har nok af sko, som jeg kan træde stykker og sådan noget i marken. Det synes jeg er en rigtig god idé. Fedt, mand. Skal vi ikke bare få shoppet? Jo, vi skal have den der. Optur.
Tusind tak for i dag. Kæmpe fornøjelse. Tusind tak, mand. Godt at se dig igen. Jeg er glad for, at vi fandt. Ja. Der er også både noget, der gik tilbage i tiden, noget til ungdom, og sådan noget, der går fremad i tiden, og så bare noget, der er en fucking god time. Og noget, du gør på job, og noget, du kan se fresh ud til en fest. Præcis. Fedt. Tak for i dag. Vi ses næste gang. Og husk at hoppe ind og følge Jonas inde på hans sociale kanaler. Husk at stream salsa på DR og stream drenge på Viaplay. Og så glæder vi os til at se Jonas' næste film. Han er smuttet. Jeg smutter også. Vi ses. Det er ikke bare den.